Hej alle sammen, og velkommen til en ny video her på kanalen. I dag skal vi snakke om manden på billedet, Bruno Fernandes. Han har efterhånden fået lov til at tilvende sig lidt i Manchester United, og så jeg synes selvfølgelig, at vi lige skal snakke lidt om, hvordan det egentlig er gået at få ham på holdet, og egentlig bare generelt, hvordan det er at have fået ham til England. Og man kan sige, at Bruno Fernandes har faktisk allerede fået scoret 2 mål på straffespark, og han har fået lagt en assist, og man kan sige, den her Bruno Fernandes, som vi har kendt fra den portugisiske liga, hvor han er målfarlig, og han er chancekreerende, og generelt bare en kæmpe energisk indsats hver eneste kamp, det er altså også det, vi ser i øjeblikket fra Manchester United. Manchester United har virkelig haft brug for en spiller af den her type som Bruno Fernandes. Det kan man se på deres hold. Jeg siger ikke, at Bruno Fernandes han går ind og ham, som kommer til at redde hele Manchester United, fordi der skal selvfølgelig stadigvæk laves ændringer. Men jeg vil i hvert fald sige, at den her signing er virkelig en forstærkning af det her United-hold. Og specielt hvis man tænker på, at Pogba, han måske ikke er der til sommer. Så det er en rigtig, rigtig god signing af Ole Gunnar Solskjaer. Man kan bare se på den måde, han tænker offensivt frem for de andre. Scott McTominay, Fred og så videre, Matic. Han har bare et overblik, som de andre ikke har offensivt, og det har de altså bare haft brug for. Det har man tydeligt kunne se. Han har også et knastørt spark, egentlig både på frispark og egentlig bare i det åbne spil også. Og det har vi også set et par gange, hvor han faktisk også har været tæt på at score på nogle forholdsvis lange skud, og egentlig også lige sådan forholdsvis tæt på mål, eller lige uden for feltet. Men generelt har det her været en kæmpe forstærkning for United. Som jeg siger, har han allerede scoret 2 mål, og han har også lagt op til mål. Så der er ikke nogen tvivl om, at det her det giver dem et kæmpe boost, United. Og det kan godt være med til, at måske det her det kan redde deres sæson med en titel. Måske en Europa League skulle være meget højt på ønskelisten, fordi så får de altså en direkte kvalifikation til Champions League. Så jeg tror ikke helt, man skal underkende den betydning, Europa League har i år. Man så det også i går, da kom Igalo på måltavlen, og ja, der scorede Bruno Fernandes jo så på Old Trafford med en 5-0 sejr over Klub Brugge. Jeg ved godt, de får en masse smidt ud, men altså bare det her, de hele tiden forbedrer sig på den ene eller den anden måde omkring det her med, hvordan de vil spille, og man kan sige, nu har de altså en spiller, som godt kan lide at have bolden, så nu skal de selvfølgelig være boldbesiddende. Så jeg tror altså, det her det bliver en fantastisk god signing for Manchester United. Jeg ved godt, at han selvfølgelig ikke har været der så lang tid endnu, og derfor kan vi selvfølgelig ikke endegyldigt sige, at han har været en god signing. Men indtil videre har han virkelig vist, hvad han er god til. Og indtil videre kan vi se, hvad det er, Manchester United de virkelig har manglet. Og det synes jeg da er fedt, at man kan se, at hvor meget en enkelt spiller kan gøre for et hold. Hvor meget kreativitet, der lige pludselig kan komme. Og hvor meget selvtillid, det lige pludselig også giver ind i holdet. At der kommer en ny gut, der bare tænker, ved du hvad, jeg ejer den her bane. Og så er det ligegyldigt, at man spiller for Sporting, Manchester United eller Køge. Det er fuldstændig ligegyldigt. Jeg ejer banen, og hvis der er et problem, så tager jeg altså ansvar, og han tager netop en utrolig stor del af ansvaret allerede i forhold til, at han ikke har været der i særlig lang tid. Og så skal vi altså huske, at han er altså også kun 25 år, så han har masser af udviklingspotentiale. Men Bruno Fernandes, han kommer helt sikkert til at gøre det godt allerede i den her sæson også, fordi han har som sagt allerede scoret 2 mål nu. Men jeg kunne rigtig godt tænke mig at vide, hvad I synes om, hvordan han har klaret det, og om han kommer til at gøre en forskel for United. Tak fordi I hørte med.